Goddag. Velkommen til. I dagens julehilsen i dagens julekalender Vlogmas, så vil jeg lige vise dig huset, vi bor i. Og mere specifikt al vores flotte julepynt, så du kan få lidt inspiration hjem til. Jeg har et kort fra min mor. Chokoladejulekalender og adventsgaver. Of course. Juletræ. Kom med nedenunder, Julie. Nu viser jeg dig Alexanders værelse. Der har lige været et frygteligt menneske på besøg, så vi har skrevet Merry Christmas, Karina. Selvom vi ikke rigtig ønsker hende glædelig jul, men det behøver hun jo ikke vide. Nisser i vindueskarmen, og det her juletræ, det kan lyse i forskellige farver. Ikke at jeg har tænkt mig at vise dig det, men bare tro på det. Derinde, der bor Birgitte. Ikke så meget jul. Mit badeværelse, heller ikke så meget jul. Men så ser du her. Hallo mand. Næse på trappen. Julelys på trappen. På gelænderet. Altså nu stikker det helt af. Bare vent og se. Udenfor. Lys på lågen. Krans på døren. Hold kæft, det er julet det her. Kom med, kom med. Et til toilet. Nu går det løs. Nu er vi i stuen. Hjerte på døren. Julesokker i vinduet. Krans på bordet. Nisser over pejsen. Nisser under pejsen. Endda lys på maleriet. Altså jeg ved det, Julie. Det er, du bliver jaloux nu, men det er fint. Julie, du kan bare pynte op derhjemme også, ikke? Kalenderlys. Et til hjerte. Og nu til den store finale. Her. Nu står vi i køkkenet. Et til kalenderlys. Og så juletræet med sin pynt. Se nu her. Kæmpe hjerte. Der er endda en svamp og en gris. Det er noget mere festligt derhjemme, vil jeg sige. Vi har jo kun Georg Jensen på vores juletræ, så sådan er det jo. Nå, men Julie, ej for søren da. Vi har også en englegren. Englekrans herovre i hjørnet. Der mangler altså bare ikke noget her i hjemmet. Her der ser du vores kagedåser. De er næsten tomme. Nå, jeg vil bare ønske dig glædelig jul. Vise dig vores hus, når nu du ikke nåede at komme herover og se det, Julie. Det er så fint. Nu har du set, hvor jeg har boet de sidste par måneder, og hvordan vi juler, indtil jeg kommer hjem. Jeg glæder mig til at se dig, og glædelig jul.